Jeg er klar. Ja, med processen skrider frem, som I kan se her, hun bliver lidt større. Og det er et eller andet sted okay. Det kan jo blæse en kraftig vind på havnen, så hun skal ikke lige stige alene til. Det, jeg synes, der er mest syge, det er jo, at jeg laver det nu her, hvor jeg ikke ved, om det bliver aktuelt eller noget. Min kæreste, dig som tager videoen, der er godt nok så let at bare rulle det hønsetråd ud. Men jeg ved sgu ikke, om jeg vil være heldig. Men jeg synes, at det egentlig gik meget godt. Men altså, lad os nu se. Det skrider fremad, og det er noget bøvl. Mit ler er mange år gammel og for gammel, men det er måske mit held. Fordi det gør lige, at du kan tage den herovre for os. At det har lidt mere substans i kraft. Og I kan jo godt se, at det er ikke sådan. Det er ikke fordi, der ligger en kvinde her, og jeg modellerer efter, så det er. I skal i hvert fald ikke sige, at hvis formerne de ikke er der, så er det ikke fordi, det er en model, der jeg kan give skylden. For der er ikke nogen model. Så spændende. Tør det, det er lidt.